Og så til noget helt andet. Denne mand hedder Oscar Niemeyer og er fra Brasilien, og jeg har været så heldig at være i Brasilien og se nogle af hans byggerier, og det er fantastisk. Arkitektur er jo rammen om det gode liv, og det gode liv, det udspiller sig i en god arkitektur, og meget god arkitektur er karakteriseret ved en god detalje. Så jeg vil snakke om detaljer, hvor andre har snakket om noget helt andet i dag. Han siger selv, at han bliver inspireret af blandt andet de brasilianske kvinder. Og ja tak, der er meget at blive inspireret af. Det er også et fantastisk land, en fantastisk kultur. Og der kommer jo et hav af turister hvert år. Den her bygning er et eksempel på det, han bliver inspireret af. Det er kontrasten mellem det meget kurvede og det kantede byggeri. Det er ret smukt, der ligger i São Paulo. Brasilia er en by, som er bygget på 4,5 år. Og Oscar Niemeyer var med til at bygge den og har faktisk designet en hel del af de bygninger, der ligger der. Og man bygger stadig efter den plan. Her ser I et eksempel på en detalje, blandt andet en trappe, og den er meget bred, og der er ikke noget værn, og det er der heller ikke på den her balkonforkant op foran. Det er vi ikke vant til i vores kultur, men det er faktisk noget kulturbestemt, at man stoler på det enkelte individ, og man behøver så ikke at have værn. Det kan folk godt selv finde ud af. Det her er katedralen, som er et meget smukt byggeri, hvor man undgår at ødelægge selve formen ved simpelthen at grave det ned under jorden, og I kan se bænken rundt om trappen derned. Man bliver ledt igennem en mørk gang og kommer ud i det her fantastiske kirkerum, som er så smukt. Om natten, der lyser det også som en rubin i den tropiske nat. Og jeg glæder mig meget til at komme tilbage og prøve at se, hvordan den ser ud, når der er mennesker i katedralen. Det her monument over krigens rædsler stod jeg længe og kiggede på og undrede mig over, og kunne ikke forstå, hvad meningen med det var. Og så kom der en mand ud, det er ham, der står derovre til venstre. En af de ansatte siger, jeg skal lige vise dig noget, han står der. Og så klappede han en gang i hænderne. Og så hørte man simpelthen bombeflyene hen over himlen. Det var fuldstændig mageløst, at en mand med en sådan formgivning har så godt styr på akustikken i arkitekturen også. Rio er en fantastisk by og ligger beskyttet i en bugt. Der er den Corcovado-bjerget 700 meter højt og Jesusfiguren 38 meter. Og derfra er det en fantastisk udsigt. Der kommer et hav af turister hvert år, og I kan se, at Rio ligger beskyttet der ved den røde prik inde i en bugt. Og oppe bagved i højlandet, der ligger der en perle, som er hans eget hus, som han byggede i 53. Og man bliver ledt igennem en lille skovtykning og kommer så ud i sådan en lysning, og der ligger paradis. Huset er tomt i dag, og er faktisk ikke tilgængelig for offentligheden, men med lidt kvindelig charme og lidt bestikkelse, så er det muligt at komme ind, når man siger, man er arkitekt fra Danmark. I kan se stien ned gennem tykningen her, og så kan I se den meget organiske form, hvor der, man kan stort set ikke se forskel på ude og inde. Det er et fantastisk hus at være i. Han benytter sig igen den runde form til at lave en fantastisk akustik. Møblerne står faktisk lidt langt fra hinanden, det kan I se ned til højre i sofaarrangementet. Man tænkte, det var da underligt, man kan da ikke sidde der og snakke sammen. Det gik ganske fint på grund af den runde form. Det er altså respekt, at en mand kan have sådan en styr på de arkitektoniske virkemidler. Op til venstre er han 103 år, og han kommer dagligt på sin tegnestue stadigvæk. Det her byggeri, det blev åbnet sidste år, 2010 i Nitterøy, det ligger lige over for Rio. Jeg kan kun sige en ting, det er respekt. Jeg glæder mig til at komme tilbage, og der er nogle ting, jeg skal have dyrket. Der er noget karneval, der er jo olympiade,
Og så er der nogle flere byggerier, som jeg har misset. Tak skal I have.